Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag er der taste test. Ja, og vi filmer på 2, så derfor, hvis jeg kigger der, så er det den vej. Og ja, så. Ja, det vil vi filmer jeg har også en YouTube-kanal, så derfor filmer vi sådan. Vi filmer og hun har sådan der, og der filmer vi der. Ja, så vi begge to vil filme på vores kanal. Ja. Ja, okay. Og vi taste-tester slik. Ja. Og sådan også, I kan se det. Sådan. Okay, skal vi bare... Hvad for et stykke kunne du godt tænke dig bare sådan virkelig smage? Og vi rater det fra 1 til 10. Rater. Du starter. Okay, så synes jeg, vi skal smage den her. Den der er med til dig. Så er vi sådan en her. Ja, og så 3, 2, 1, cheers. Min er vandmelon smag. Same. Jeg er sådan virkelig hård en klisse af tænderne. Er det ikke sådan hård en klisse af tænderne? Ja, fordi vi kigger på ja, der og der. Jeg har sådan kigge lige meget for begge. Det kan vi lave. Og føler. Ja. 4 ud af 10. Nej, 3 ud af 10. 3,5 ud af 10. 6 ud af 10. Nej, 5 ud af 10. 5 ud af 10. Okay, men. Ja, det smager lidt. Jeg kan simpelthen ikke slutte her. Jeg har sluttet det. Jeg har lidt bag. Hvad er det for et stykke? Okay. Der er sådan en her. Ja. 3, 2, 1. Er det sådan... Smager særlig meget. Men på en måde meget. Jeg er ikke helt fordi det smager så meget. Ja. Fint nok. Ja. Det den er sindssygt dårlig, men den er heller ikke sindssygt god. Jeg er svært at byde i. Det er faktisk ikke rigtigt. Ja. Jeg giver den 5 ud af 10. Smagte ikke sådan så meget. Den var heller ikke sådan dårlig, når jeg er god. Jeg tænker, jeg giver den 5 ud af 10 også. 5 ud af 10. Hold, du skal bare kigge sådan i midten af de der ting, fordi så sådan kigger du sådan lige meget på den begge-agtigt. Okay, det er også bare underligt. Min tur til at vælge. Min tur til at vælge. Til at vælge det her chokolade her. Sådan her. Undskyld, jeg er så dårlig til at vise ting, men nej. 3, 2, 1. Jeg kan godt lide. Det er ikke min favorit. Kan man ikke lide. Det er jo ikke fordi den er sådan dårlig. Nu vil jeg bare lige sige, at der findes slik, der er bedre, eller chokolade, der er bedre. 7 ud af 10, siger jeg. Eller 7,5 ud af 10. 4 ud af 10. Du kan virkelig lide den. En gul. Gummy bear. So mama gummy bear. So mama gummy bear. 3 højne. Den er god. Ja, min yndlings tror jeg, det er det røde. Tror jeg. Den giver seriøst 9 ud af 10. Og det 7 ud af 10. 7 ud af 10. Ja. Godt. Så næste, det er mig til at vælge. Ja. Jeg tænker, jeg vælger sådan en sort en her. Så vælger jeg med. Ja. Sådan en der. Jeg viser mig sådan her. 3, 2, 1. Det smager ikke rigtig af noget. 8 ud af 10.
ud af 10. Okay. En rød gummibær. En rød. Det er sådan. Er det sådan en clear? Ja. Ja, clear. Alright. Rød. Godt. Jeg giver den røde 6 ud af 10. Giver den 8 ud af 10. Okay. Så er det min tur til at vælge. Vi tager sådan en her stang her. Okay. Så er der kun noget inde i. Sådan lige gule inde i. 3, 2, 1. Hun bliver sådan lidt ulækker tilbage efter, synes jeg. Sådan, Synes du? Ja, sådan lidt til sidst, synes hun bliver sådan lidt ulækker. Det synes jeg ikke. For jeg er jo uenig på noget. Nej, det synes jeg ikke. Nu kigger du hele tiden på min dør. Jeg ved ikke. Og mærkeligt. Jeg fokuserer meget på mit eget kamera der, men jeg prøver også at fokusere på dit. Jeg fokuserer meget på min egen. Men på vores næste. Okay, nu kigger jeg lidt for meget på min egen. Jeg er sådan en semi-produktion. Jeg kan bare gummi i benet indtil videre. Jo, Hvad giver du nu? Nå, jeg giver den 6 ud af 10. 6 ud af 10 også. Der er vi meget enige. Så tager vi en grøn gummibær. Så er man gummibær. 3, 2, 1. Og hvis I undrer jer over, hvorfor at, jeg skriver med gummy bears, det er fordi, jeg vil se, hvad fanden jeg faktisk bedst kan lide af dem. Jeg siger, den grønne, den får 6,5 ud af 10. Hvad du skrevet? 1 ud af 10. Nej, det er bare en 6 ud af 10. Hvad fanden mangler vi? Vi har ikke smagt orange endnu. Okay, nu siger jeg orange gummibær. Nej, det var ikke orange. Okay, nej, det er den orange. Det ligner lidt en gul, men det er faktisk en orange. 3, 2, 1 nu. Mm. 9,5 ud af 10. Hvad? 9,5 ud af 10. No. Nu bliver man seriøst at kigge der. Er du med på, at vi ser en film bagefter? Det kan godt være. Vi er virkelig uenige med den her. Det er sådan til sidst. Okay. Sådan bare en ny en. Vil mig, er det? Ja, det er din tur. Yes. Kissebaro. Ej, seriøst, prøv lige. Har I tænkt på det her, ikke? Hvordan det ser ud her? Prøv lige. Ved du, hvad jeg synes, det ligner? Jeg ved det. Skriv i kommentaren, hvis I ved, hvad det er, jeg synes, det ligner. Nå. Hold da.
Det var ret almindelig. 7 ud af 10. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad vi smagte. Kirsebær. Nå jo, det er rigtigt. Hvad var det nu, du sagde? Jeg sagde 7, tror jeg. Tror jeg også, jeg siger. Jeg tror, det er 7. Okay, så er det mig, jeg tænker, vi skal prøve sådan en hjerte her. I hold, jeg elsker dig. Alle til jer, der har subscribet, sådan her har jeg et hjerte lige nu. Der står love på. Okay. Ej, og det kom et eller andet på min. Det gør det på min. Det er meget. Det er ikke nu. Så jeg spiser ikke nu. 3, 2, 1. Jeg er virkelig ikke skumfilmsfan. Ja? Det er sådan mellem. Nå. Jeg er mellem. Fire ud af 10. Det er seriøst ikke min favorit. 6 ud af 10. Nej, 5 ud af 10. Du skal lige hen og drikke også. Det er jo bare åbent nu, hvis du vil have. Har vi smagt de røde? Hvad er dem der? Nej, ikke... Hvad er dem der? Nej, det er ikke dem her. Nej! Tag den vel ud. Dem der har vi smagt. Nej. Jo, prøv at se. Nej, det var de andre. Her har vi sådan en anden slags sådan rød gummibær. Lys. Nej. 3 5. Okay, den smager ikke ligesom den anden. Overhovedet ikke. Men jeg synes, den er bedre eller værre. Men ikke så meget, synes jeg. Ligesom. Skal jeg prøve... Jeg skal prøve Okay. Det betyder mærkeligt. Nu siger jeg, at vi skal prøve den her. Det er mig, der skal vælge. Men Nej, det er mig. Det vil jeg også sige. Du har lige valgt de der gummibærs. Nej, det var ikke mig, der gjorde det. Det var dig. What? Nej, du har lige valgt dem her. Og så pegede på dem der. Og så synes du... Og så tog du de andre. Hvem her, dem giver jeg 7 af 10 i 4. Jeg vil ikke smage de hvide gummibær. Gummibærs. Jeg vil smage de hvide. Nu skal vi smage de hvide her. White. 2, 1. Jeg er så begyndt. 3, 2, 1. Jeg er så begyndt. Det smager så meget ikke sådan ananasagtigt. 4,5 ud af 10. Du lige prøve at se, om der er mere i posen her. Jeg sagde 3 ud af 10. Ja, du lige prøve at se, om der er mere, der er i posen. Ej, jeg tager noget af den sådan her krigsagtigt. Det er stærkt. Og det er altså den sidste ting, hvor ellers så har vi faktisk smagt det hele. Ja. Altså, vi har ikke set, men det er noget af det, vi har smagt. Ja, det er det, vi har smagt, så ja. Sådan noget der, det elsker jeg. Tak. Sådan en lang snor her, lakridssnor. Hvad? Det dufter sindssygt. Jeg er jo ikke sådan en lakridsfan. Nogensinde kan jeg godt lide lakrids, men Jeg elsker lakrids. gør du? Ja. Vil jeg kigge rigtig meget på dig? Jeg ved at jeg kigger også meget på den der. Jeg kigger næsten ikke på den der. Okay, den er faktisk god her. Vinder. 9,5 ud af 10. Jeg elsker lakrids. Jeg er en af de eneste i min klasse, der kan lide lakrids. Der er ikke særlig mange. 6 ud af 10. Først er 5 med, jeg minus 6. Nå. Jeg tænker bare, at vi vil slutte videoen af. Ja. Husk at abonnere og subscribe på begge kanaler. Ja, tak fordi I gad se med.
Hej hej. Hej hej.